Vi er her på Forsorgscenteret Sydfyn, som ligger i Svendborg. Forsorgscenteret er et sted for folk, der har haft det lidt svært, og som så gerne vil videre med livet igen. Oprindeligt så var jeg på Ærø, på søfartsskolen. Så blev jeg syg. Jeg fik noget skimmelsvamp i lungerne på den værelse, jeg havde. I sin tid uddannet som slagter og har taget min eksamen på noget, der hedder Realskolen i sin tid. Og har haft en dejlig ungdom og en dejlig familie. At rejse hjem til Grønland, det er ret dyrt. Bare sådan. Så al min familie, det er i Danmark. Jeg har haft en dejlig kone og to sønner. Men efter en halv snes år, 10, stod det nok mere på flasken, som det stod og passede min familie. Men jeg kom godt ud af det med min familie og arbejdede både inden for slagterfaget i mange år. God uddannelse. Så jeg har besluttet at bare blive her. Min egen datter er på universitet i København, og det tager cirka 5 år at blive færdig her. Og i stedet for at tage hjem, så har jeg besluttet mig for at blive her. Det tog overhånd, det spiritus. Og i enden af jeg til sidst endte sig så kaldt, at jeg var ved at tage mit eget liv, men noget at få hjælp. Og jeg havnede for øvrigt på noget psykiatrisk afdeling lukket i en længere periode. Og jeg havnede først om forbindelse efter psykiatrisk lukket afdeling blev overflyttet til noget her Stor Dansbro i Ryle, som er under Odense Kommune også omsorgshjem. Og jeg har været i 4 måneder. Og forløbet var sådan set slut, for jeg var sådan set klar nok til at komme afsted og ud og klare mig selv igen. Men de mente, det var bedst, at jeg sluttede af her og fik den omsorg, jeg skulle have, inden jeg var stærk nok til at komme ud i det normale liv, som vi lever i også til hverdag. Jeg har aldrig været på et omsorgshjem før, og der er en stor forskel nok på de forskellige centre. Mange steder er det bare ligesom, det er bare en periodisk vær, så bliver jeg sluset ud igen. Men sådan som her, hvad den tid, jeg har været her i Svendborg, jamen her der er en kæmpe omsorg omkring os og foreningen. Og situationen som den er nu, der er jo ikke jobs, der hænger på træet nogen steder. Og så er man alene igen. Og så har man dem ved at falde i. Ja. Ikke? Også de unge. Jeg synes, der er alt for mange unge, når vi går rundt og ser, som det er jo synd, altså de. Men vi må håbe, det hele ændrer sig stille og roligt. Ja. Altså der er folk, der mener, når man er sådan et sted som her, så er man stemplet. Men der er jo mennesker, der sidder her som vi andre. Med stor uddannelse og lignende, man har havnet i noget skidt. Og den dag i dag, hvor Tobias og jeg går på gaden, vi har da i hvert fald det forhold, at vi kan da næsten se på folk, om de har brug for hjælp. Ja. Og hvis jeg går igennem Svendborg by, jeg kommer ikke her fra Svendborg, men jeg kan tydeligt stemple den ene efter den anden, selv nogen på jeres alder. Vi kan sagtens se, at det er mennesker, der har brug for hjælp. Lige nu her, som det omsorgshjem her, de er meget personelle her, utrolig omhyggelige. Mm. Der er ikke nogen, der får lov til at hænge den af på nogen måde.